Velkommen til den amerikanske roulette. Roulettehjulet består af 37 numre fra 0 til 36. Udover 0, så er alle tallene placeret mellem en høj og en lav ved siden af hinanden, eller en rød og en sort ved siden af hinanden. Det kunne ligne en tilfældig rækkefølge, men den er ikke mere tilfældig, end at det er præcis samme rækkefølge på samtlige casinoer i Europa. Når vi spinder kuglen, så er det vigtigt, at hjulet drejer den ene vej, og at kuglen altid kører den modsatte vej, sådan så kuglen ikke kan følge et bestemt nummer hele vejen rundt, og dermed droppe i det. Så jeg tager kuglen op, vender hjulet en gang, og skyder kuglen afsted i den modsatte retning. Så er det bare at placere sine indsatser, og håbe på, at man er den heldige, der vinder. Udover det, så har vi vores layout, som består både af de 37 numre, men også nogle forskellige outside bets. Hvis vi starter med outside betsene, så har vi de aller yderste, som kan kaldes 50% chancer. Der er de høje numre fra 19 til 36, der er de ulige numre, der er de sorte numre, de røde numre, de lige numre, og så er der de lave numre fra 1 til 18. Hvis man spiller på for eksempel den røde, og et rødt tal kommer ud, så betaler den én gang tilbage, og det gør alle de yderste chancer. Lidt længere inden har vi de 3 dusiner. Første dusin spiller tallene fra 1 til 12, andet dusin fra 13 til 24, og tredje dusin fra 25 til 36. Hvis man spiller på for eksempel det andet dusin, og nummer 17 kommer ud, så vinder man 2 gange sine penge tilbage. Det samme gør sig gældende med kolonnerne nede for enden. Første, anden og tredje kolonne. Første kolonne spiller tallene i rækken her. Anden kolonne tallene i den midterste række, og tredje kolonne i den yderste række her. Spiller man på for eksempel den første kolonne, og et af tallene i den første kolonne kommer ud, betaler den også 2 gange tilbage. Spillet på selve numrene. Med en chip kan man dække helt op til 6 numre ved at lægge den på dobbeltstregen herude og på en streg. Det er en 6-line. Den dækker 6 numre, i det her tilfælde fra 19 til 24. Hvis et af de tallene kommer ud, vinder man sine penge 5 gange igen. Hvis man rykker den ind, så den ligger mellem de 2 streger, er det en street. 3 numre, 19 til 21. Kommer en af de tal, vinder man sine penge 11 gange igen. Man kan også lægge den i et kryds. En corner hedder den. Spiller på 4 numre, i det her tilfælde 19, 20, 21 eller 22, 23. Hvis en af de 4 numre kommer ud, vinder man sine penge 8 gange tilbage. Hvis man lægger den mellem 2 numre, en split, og et af tallene kommer, vinder man 17 gange sine penge tilbage. Og endelig er der jo straight up'en direkte på nummeret. Hvis det tal kommer ud, så vinder man sine penge 35 gange tilbage. 0 er et nummer, som fungerer på præcis samme måde som alle de andre. Det vil sige, spiller man direkte på 0, og 0 kommer ud, så vinder man 35 gange. Den eneste undtagelse, der er ved 0, det er de yderste chancer. Hvis man for eksempel spiller på et dusin eller på en kolonne, og 0 kommer ud, så taber man sin indsats. Hvis nu man for eksempel spiller på en af de aller yderste, dem som vi kalder 50% chancerne, for eksempel på sort, og 0 kommer ud, så tager 0 halvdelen. Det vil sige, at man får halvdelen af sine penge tilbage. Det var en lille intro til amerikansk roulette. Så er der ikke andet at sige end held og lykke og god fornøjelse.